Mikkel, i dag der kom der en pressemeddelelse. Du har skrevet kontrakt med SønderjyskE resten af sæsonen og for den kommende. Hvordan er det at have fremtiden på plads? Det er super fedt. Så ved jeg ligesom, hvor jeg skal være næste år og har det på plads. Så nu skal jeg bare fokusere på i år. Da du gik i gang med sommertræningen og gik på is her i august, havde du da set, det lå i kortene, at du skulle skrive kontrakt dernede? Nej, jeg havde selvfølgelig håbet på det, men jeg havde sgu ikke set den komme. Det havde jeg ikke. Det var fedt. Du har jo fået en god start. Du scorede et fint mål her forleden. Hvordan var det at få scoret endelig et officielt mål? Det var super fedt. Det var fedt især mod Esbjerg, så det gør det bare bedre. Jeg lagde egentlig mærke til, 5 minutter før i kampen, der lavede I egentlig samme nummer, dig og Alex. Var det noget, I havde indøvet på forhånd? Det var det faktisk ikke, men han så mig bare igen, og så, ja, så lykkedes det. Nu venter der os to svære kampe, sådan et hvad skal vi sige, semi-lokal brag mod Odense og så mod Herlev Eagles hernede lørdag. Hvad skal jeg forvente os af de to kampe? Ja, selvfølgelig masser af fart, masser af styrke, og så skal vi bare komme ind og få nogle masser skud på mål. Og her til allersidst, Final Four kommer vi også med til i år. Nu er de hold på plads, det bliver Aalborg, det bliver Herninge, jeg er så Odense, som vi så møder fredag. Hvordan bliver det også at prøve at spille Final Four? Det bliver super fedt. Glæder mig. Lidt nærmere på, men det skal nok gå. Altid, Mikkel. Tillykke med kontrakten, og så rigtig god kamp her de næste par dage. Tak.